Hvad siger I? Ung valkyrie. Irengard. Irengard. Med til opblæst charlatan. Herr Kasut, vi har brug for deres hjælp. Min søn skal finde en hustru så snart som muligt. Ellers vil tronen i stedet gå til min mands fætter. De skal vække min søns lidenskab. Nævn deres pris. Ja, en gang. De har tænkt dem at forføre hende. Det er sandt forførelse af sig tid. De vil have, at jeg gifter mig. Det vil de ikke. Og Irengard, det er en meget barsk familie. Vi kan fornemme jer. Forsigtige skridt. Denne gang har de været for ambitiøse, herr Kasut. Er han ikke smuk? Forestil dem det. Vil de med? Jo, hvorfor ikke? Ja, hvad minder hun om? Minder om rosen. Jeg fornemmer, det kriber efter strå. Jeg er kærlighedens legemliggørelse. De taler meget, men siger meget lidt. Ved de godt det?